fuldstændig ret i. Så. Ja. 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 Der var den. Hold da fast. Han kender alle tricksene. Ja. Film, en hård start for HK at være tilbage mod netop Bilden, der så gør det. Så. Det er rigtig godt mål. Ja, Bilden, der pludselig bringer sig foran 2-0 med HK. Ikke nogen kommentar herfra. Altså, der har været to store chancer i kampen. Det er et godt mål. Så at sige, HK skubber meget op det. Skal vi ikke... Så kunne der måske komme ud til, det er på grund af trætheden nemlig. Oi, og det er en vigtig, vigtig scoring. HK får sat ind, og en meget utilfreds Bilm. Men nu står der altså pludselig 2-1 til Lyngby over Sønderjyske. Og den vil han have så over. Ud i fænomenalt tempo og genpres Rabæk. Ej, det er godt lavet, det her. Ja, rigtig, rigtig godt lavet af Rabæk, der stiller roligt vel rundt. Og giver knuckles til gutterne fra Sønderjyske. Og så står der altså pludselig 1-0 til Rabæk. Og Niklas Jacobsen. Her kom ud. Guns blazing her. Godt se det, han kan se, at Niklas Jacobsen trækker sin mand med ud. Det er fremragende, det her. Ej, det er godt lavet. Rigtig, rigtig flot lavet af Rabæk. Og så står der altså pludselig 2-0. Til Sønderjyske over Lyngby og Niklas Jacobsen. Puh, ja, hvor er han varm lige i tiden. Rabæk. Ja, og læg mærke til det, der sker her. Se, om Niklas Jacobsen kan nå at få... Så, jeg tror, den er der. Det kan han. Jeg tror, den er der. Du ikke bare tror, for det er den. Niklas Jacobsen, der får scoret en kasse, og så står det pludselig 1-2. Mellem Sønderjyske og Lyngby, og så er det altså umiddelbart lige nu et point. Jacobsen med, ved at han fik det mål her, lige inden pausen. Så, det er godt. Og der får han skis med et mere. Og så står der altså pludselig 2-2 mellem Lyngby og Sønderjysk. Og de tre point er lige nu hos Lyngby. Og så sætter på det igen. Og det er altså, nu er det tippet over til Nikke. Specielt. De her konkurrencer, måske lige følge den her. Hokker! Hvor kom det fra, det der? Det var i hvert fald en scoring til Niklas Jacobsen. Og nu står der altså pludselig 3-2 til ham og Lyngby over Sønderjysk og Rabæk. Og så bliver det svært for Rabæk at komme tilbage nu. Det er lidt tilfældigt, men sådan er det. Det tager man med, som Pilum også siger, om bagved. Men jeg kan ikke... Det undrer mig lidt, at han ikke får... Jeg synes, nogle af der er kendetegnet, at han måske ser ud til at æve sig for meget. Det er han måske lige reduceret, hvad han gør. Rabæk reduceret. Jeg har lyst til at bande. Flot mål. Det er et rigtig flot mål, det der. Ja, det er det. Det er det. Og så står der altså pludselig...